Jeg ved faktisk ikke, hvad biler han er inde på. Det tror jeg ikke. Så er der mål. Bills. Lækkert sådan. Ja. Det er perfekt. Det er nemlig det, der er godt ved at kun at hoppe én gang. Og så kan man enten hoppe til siden, eller fremad, eller hvad man nu vil. Det er godt lavet. Hvad så? Er du forvildet lige nu, eller hvad? 2 mål, det er okay, må man sige. Så er du. Det er sygt. Det er